Hej, det er Alex. Velkommen til Forza Horizon 3. Det er et bilspil fra Turn 10 Studios og Microsoft, som I så her på skærmen. Det er et bilspil nummer 3 i serien af Forza Horizon. De to første har jeg spillet også. Det første var til Xbox 360, det andet var til Xbox One. De har altid været Xbox Exclusive. Men med det her nye Microsoft Play Anywhere, så kan du nu også spille Forza Horizon 3 på Windows, Windows 10. Så det gør jeg nu. Jeg har glædet mig rigtig længe til det her spil kom, og jeg har glædet mig til at dele det med jer. Så nu må vi prøve at se, hvordan det går. Der er en masse musik i spillet, som er copyrighted, så det har jeg slået fra, eller i hvert fald prøvet på det. Og så må vi prøve at se, hvordan det går. Denne her gang er spillet sat i Australien, som I måske kan se. Så der kommer til at være nogle spændende byer, nogle spændende strande, outback, forskellige steder. Så Horizon er ligesom en festival med musik og biler. Og så alle festivaldeltagerne, de tager biler i stedet for at tage stoffer, hvis man kan sige det sådan. Det er sådan en lidt sjov måde at sige det på. Men vi skal køre en masse race, og denne her gang er det os, der styrer festivalen, har jeg læst. Så det er os, der bestemmer, hvad der kommer til at ske på den her festival. Nu ser vi lige introen her, med alle de flotte biler, og det er en rigtig flotte setting. Spillet er super flot, synes jeg. Og jeg glæder mig rigtig meget til at spille det. Det her er anden gang, jeg prøver at optage starten her, fordi første gang, der brugte jeg det indbyggede software, der er i Windows til at optage med, fordi jeg kan ikke få Fraps til at optage det her spil. Men du kan ikke rigtig styre kvaliteten, når du optager med Windows softwaren. Så det blev ikke særlig godt, specielt ikke når det så blev komprimeret i først da det blev optaget, og så efterfølgende blev det komprimeret i renderprogrammet, og så blev det komprimeret af selve YouTube, når man uploader videoen. Så det endte med at se rigtig grimt ud. Så nu prøver jeg at bruge et andet optageprogram. Jeg prøver at bruge Bandicam. Så må vi se, om det bliver bedre. Jeg har overtaget styringen nu, som I måske lige nåede at se. Wow, brems. Det her er ikke et rigtigt løb. Vi er på vej til at køre over til festivalpladsen, hvis man kan sige det sådan. Og på vej derover, der får vi så lov til at prøve et par forskellige biler. Så der er ikke noget med, om vi kommer først eller sidst, eller der er ikke nogen skader på bilen og sådan noget. Så det er bare ren hygge for lige at prøve spillet. Der er dog lige nogle settings, jeg kan få lavet om. Jeg kan se, at det står på miles per hour nede høje, og det skal vi lige lave om på et tidspunkt. Jeg vil hellere have, at det står i kilometer i timen. Det er sådan lidt mere normalt for mig i hvert fald. Det her, det er den nye Lamborghini. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder. Men den er lige kommet her i 2016. Sådan. Og her kommer vores mekaniker så. Det er ham, der kommer til at styre vores garage og hjælpe os med biler og sådan noget. Han hedder Warren. Han kører i en sådan en pickup truck, eller hvad det hedder. Jeg kan skifte kamera ved at trykke på den her knap her. Jeg kan bedst lide at have kameraet sådan her. Wow. Ja. Så. Men ja, jeg kan rigtig godt lide de her Forza-spil. De er meget arcade-agtige kørespil, bilspil. Ikke sådan en driving simulator, hvor du skal være meget præcis og sådan noget. Det er mere sådan køre rundt og hygge dig og have det sjovt, og så er det en åben verden, du spiller i stedet for, at det bare er på racerbaner. Det synes jeg bliver hurtigt kedeligt. Jeg kan bedre lide at køre i sådan en åben verden, hvor du bare kan køre hen, hvor du vil, og prøve mange forskellige typer biler, mange forskellige typer løb. Der er også nogle showcase events, hvor du i stedet for at køre omkap med andre biler, så kører du omkap med skøre ting i stedet for. Altså, du kommer måske til at køre omkap med en tog, eller en flyver, eller ja, det kan være lidt af hvert, så flyt dig lige, lille buggy. Se, min store bil, den er så tung, jeg bare kan skubbe de her gutter her væk. Flyt dig. Han vil ikke flytte sig. Jeg synes, det er super flot, det her spil her. Jeg har lavet spillet finde mine settings. Den har sat det hele på high, fordi jeg har en ny, god computer. Og det gør, at det hele ser super fedt ud. Så er vi tilbage igen. Der var lige en lille cutscene her med musik på, som jeg ikke kan redigere ud.
så den har jeg ikke taget med, men det var bare lige, okay, hvis den så, vi ankom her til stedet. Se, vi skal vælge, hvem vi vil være her. Og jeg plejer altid at spille damer, når jeg spiller computerspil. Fordi jeg er mand til hverdag. Og alle de her mænd her, de ser rigtig douchey ud. Jeg synes ikke, der er nogen af dem, der ser spændende ud. Jeg plejer at spille en dame med pink hår, hvis jeg kan komme til det. Og jeg tror, hende her er den, der kommer tættest på. Så vi tager hende her. Ja, hende vil vi gerne være. Hvad skal de kalde os? Så skal vi vælge et navn her. Hvad skal de kalde os? Dark Lord? Nej, det tror jeg ikke. Er der ikke et eller andet nuttet? El Polo Diablo? Nej. Kangaroo? Nu er vi jo i... Nej, Lady. Vi siger bare Lady. Okay, great. So I'll call you Lady. Ja, du kalder mig Lady. Det er fint nok. Så kan I sidde og grine lidt af det, hvis I har lyst til det. Og der står Fluffer dernede i hjørnet. Det er mig, der er festivalbossen. Det er mit navn inde i de her Microsoft Games her. Jeg lavede den her konto, før jeg begyndte at bruge Slice.dk. Så nu fortæller hende damen her, hende her Kira, der står til højre, med det mørke hår. Hun er ligesom min hjælper. Men det er os, der skal bestemme alt, hvad der kommer til at ske i serien her. Hvilke typer løb vi kommer til at køre, og hvor vi skal køre henne, og alt sådan noget. Nu skal vi så i gang med en showcase event. Off the chain. Så vi skal køre den her buggy her. Og vi skal køre mod den her Jeep her. Den der Jeep er en rigtig gammel Willys Jeep, der den har ikke en chance. Medmindre den selvfølgelig bliver fløjet afsted af en kæmpe stor fragthelikopter. Hvilket er tilfældet. Så vi skal ikke køre mod en Jeep, vi skal køre mod en helikopter. Og det er jo fedt nok. Som det første løb er det altid spændende at køre mod en helikopter, det har jeg altid gerne ville gøre. På vejen her foran mig kan I se en blå streg, som skifter farve til gul og rød. Det er driving line. Den kan vi slå fra senere, hvis vi ønsker at ændre sværhedsgraden i spillet. Lige nu står den på normal eller medium, eller hvad man skal sige. Og den kan vi slå fra, hvis vi ønsker at gøre spillet sværere. Nu må vi se, hvis jeg vinder det hele, så kan det godt være, at vi skruer sværhedsgraden lidt op. Men jeg tror, jeg elsker de her slags spil her. Og det er ikke, fordi jeg er super god til dem på nogen måde. Jeg er temmelig skrald, men jeg synes bare, det er helt vildt sjovt. Og jeg synes, de er super flotte, og jeg elsker biler. Jeg er totalt bilnørd. Og en af mine absolut favorit tv-shows igennem mange år, det har været et britisk tv-program, der hedder Top Gear, som I måske har hørt om. Og Fifth Gear, og der er nogle andre af de der bilshows der, dem kan jeg rigtig godt lide. Så hvis jeg kommer til at genkende bilen nu og da, så kan det også godt være, at jeg begynder at sidde og nørde lidt over dem. Men det må jeg så lige bære over med. Drej, buggy, drej! Og flyv! Whee! Lige ned på stranden, eller i vandet. Vi skal indhente den der Jeep der. Den her Jeep. Pas på busk! Han fløj ind i et eller andet. Stakkels mand. Okay, jeg kan så ikke holde så meget øje med, hvad der sker med den Jeep deroppe, men jeg forsøger at kigge på vejen. Hvad laver du? Det var mit skilt! Han smadrede mit skilt. Der er et checkpoint deroppe, I kan se oppe i et stykke fremme. Og så skal vi bremse lidt her. Uden at køre ind i det der. Okay. Og ned. Køre ind om vandpytten, som er nok bare en lidt stor vandpyt og en lille flod. Og opad her. Jeg kan simpelthen ikke komme over, hvor fedt det her spil det ser ud. Ja, der er også en rewind mechanic, altså. Hvis jeg gør et eller andet fjollet og gør noget rigtig dumt, så kan jeg spole tiden tilbage. Jeg vil forsøge at bruge den så lidt som muligt. Fordi, nu ved jeg ikke. Det er en del af spillet, og man kan slå det fra, eller man kan skrue ned for, hvor mange gange man må gøre det i løbet af spillet. Jeg synes, han flyver lidt vildt, ham der. Oppe i venstre hjørne kan I se, hvor langt vi er kommet i løbet. 64% i det her tilfælde. Nede i venstre hjørne er der et kort, som jeg glemmer at kigge på, og derfor så ved jeg aldrig, hvilken vej jeg skal dreje. Og selvfølgelig nede i højre hjørne har vi speedometeret. Nu må vi se, om det her det er noget, I har lyst til at se, altså jeres seerne. Jeg synes, det er helt vildt fedt. Jeg har glædet mig super meget til, det her spil kom. Det kom den 27. Det vil sige i går for mig. Jeg optager det her den 28. Jeg prøvede at optage det i går, men som sagt, så blev det virkelig dårlig kvalitet, og jeg besluttede mig for at skrotte den optagelse. Nu håber jeg, at den her den bliver bedre. Jeg har ikke lyst til at spille hele introen igennem igen en tredje gang, men nu må vi se. Nej, han står oppe i jeepen. Hvad laver han? Sæt dig ned, makker. Nej, han er gal. 82%.
igennem løbet. Go, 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 go. Der er et checkpoint deroppe. Okay. Nu tror jeg snart, at han skal sættes ned på vejen, så vi rent faktisk skal køre om kap med ham. Jeg har forsøgt at slå musikken fra spillet, som sagt, fordi jeg har ikke lyst til de her copyright claims og sådan noget. Cut me loose. Du skal ikke sætte den lige på vejen foran mig. Oh yeah. First place, baby. Fan rewards. Yes. Så det er så den måde, vi får at vise dem at opgradere her i spillet, eller... Det er vores XP, kan man nærmest kalde det. Jo flere fans du får, jo længere i spillet kommer du. Jo flere ting låser du op for og sådan noget. Så lad os prøve at se. Så kommer vi kørende her. Så skal vi nok snakke med Kira nu, kan jeg forestille mig. Næh, hvem er det? Nå, det er Warren. Det er vores mekaniker hernede. Okay. Yes. Kira said you might want to drive the Centenario. Oh, the Centenario. Oh yeah, the new Lamborghini Centenario. We're starting to bring some pretty big name guest drivers into the festival now. Most of them just want a chance to line up next to you. I say we give it to them. There's a driver I've had my eye on around here. Find them, beat them in a race, and we can sign their driver up to the festival lineup. Okay, det her det er så kortet, eller noget af det i hvert fald. Her kommer til at være en masse ræs rundt omkring, vi kommer til at købe. Vi er hernede, eller jeg tror, vi er heroppe i Rainforest. Hernede er der en drivatar, en anden spiller, eller en computerstyret spiller, som hvis AI er kontrolleret af rigtige spillere på nettet, det hedder en drivatar i det her tilfælde. Ham skal vi finde og udfordre til et løb, og hvis vi vinder over ham, så kan vi så tilføje ham til vores driver roster, eller hvad man siger. Find Hook. Ah, det er faktisk en af mine gamle venner, fra den jeg lavede engelske videoer. Okay, cool. Det er ikke ham der. Jeg ramte ham. Godt. Og I kan se nede i venstre hjørne på kortet, hvor langt der er cirka hen til, hvor vi er på vej hen. Til 2,5 miles. Nej, jeg kan ikke se forskel på højre og venstre åbenbart. Du skal ikke kravle bjerge i en Lamborghini. Hvad laver du, mand? Ultimate 180. Oh yeah. I midten kan I se, der popper nogle tal op en gang imellem. Det er vores... det er faktisk reelle XP. Hvor I kan se, der får vi... Vi får bonuser og komboer, og hvis jeg kører ind i ting, så får jeg wreckage. Hvis jeg kører hurtigt, så får jeg speed. Hvis jeg laver burnout, så får jeg point for det. Og de der point der, de bliver så lagt til en eller anden score. Jeg har ikke set den endnu. Den kommer senere, tror jeg. Og når den... Når vi leveler op, så får vi mulighed for at spinne på sådan et hjul, hvor vi kan vinde forskellige ting. Vi kan vinde penge, vi kan vinde biler, alle mulige ting. Og det er også en af de ting, der gør det rigtig spændende. Det er alle de her mange forskellige biler, vi får kommet til at køre i. Så det glæder jeg mig. Som total bilnørd, så er det total fest det her. Det er heller ikke ham der. Hvor er han henne? Han er 800 meter herfra. Pas på, skraldespand. Sorry. What? Nu kommer vi ind i byen. Skal vi se, om vi kan finde ham. Der er han. Okay, og jeg challenge dem ved at trykke på X, tror jeg nok. Yes. Han har en LaFerrari. Ferrari, LaFerrari. Okay, så vi skal vinde over ham i et racerløb. Nej. Rundkørsler, det bruger vi ikke her. Vi kører lige over rundkørslerne. Vi kører lige udenom ham der i hans blå bil. Jeg nåede ikke at se, hvad det var. Okay. Nej. Okay. Ej, der er en Bugatti Veyron. Nej! Kom tilbage, Hook. Nej. Nu vinder han garanteret over mig. Hvor langt har vi nu? 1,5 mile. Nede i venstre øren. Kan I se, hvor langt der er, til vi er fremme. Jeg skal indhente ham. Hvor er han henne? Jeg kørte ind i en Bugatti Veyron. I min Lamborghini. Ikke så godt. Kom her. Clean racing. Oh yeah. Skal vi køre udenom alle de her biler? Nej, vi skal ikke ud i skoven. Hvad laver vi? Lige ind foran ham. Sådan, tag den. Det går stærkt. Jeg er bange. Skal vi dreje? Jeg tror, jeg satte farten for meget ned. Og indhenter han mange gange til. Hvad er det? Det var noget andet. Jeg vandt! Woohoo! Jeg ved ikke, om I kan høre min controller, men jeg sidder desperat og
fløj i controlleren her for at vinde. Okay, vi fik en ny drivatar. You earn bonus fans XP and credits at your festival based on the lifetime earnings of your drivatar lineup. Så de hjælper mig med at tjene XP og sådan noget. De her forskellige drivatars, dem kan jeg så vælge. Okay, så hyrede vi ham. Nu skal vi så køre ned til stranden hernede. Okay, det gør vi. Det kan være, vi lige skal prøve at se, hvis vi går ind i settings. Og nej, det er ikke controls. Det må være inde i video et eller andet sted. Kan vi se... subtitles har jeg slået til... Er det ikke herinde? Jeg vil slå til, at... continue without saving. At det... Ah, det er her. Hot and gameplay. Sorry, jeg kan ikke finde noget som helst. Det står lige for næsen af mig. Okay, units, dem skal vi simpelthen sætte til metric. Speedometer et analog. Det er fint nok. Det er godt med et analog speedometer. Chase far. Hvad har vi her? Chase near, chase far. Det er det, jeg bedst kan lide. Okay, godt. Accept. Og så kan vi se her på difficulty, der står oppe i toppen, den står på medium. Og det kan vi så ændre på alle de her indstillinger, for at gøre spillet nemmere eller sværere. Vi kan starte med at sige, hvor er den der line? Driving line, full. Vi kan sige breaking only. Så kan I se over i højre side, så får vi mere XP, fordi det bliver lidt sværere. Så vi siger accept, og så fortsætter vi. Så nu viser den kun, når vi skal dreje. Eller ikke når vi skal dreje, når vi skal bremse. Og ellers så skal jeg selv holde øje med kortet nede i venstre hjørne. En af de ting, vi alle sammen burde gøre på et tidspunkt i vores liv, tror jeg, det er at køre 300 km i timen hen ad en strand i en split ny Lamborghini. Fordi det virker som en rigtig god idé at gøre det. Okay. Så. Og rundt om den der håndbremse. Det var måske en dårlig idé. Ups. Og Ultimate E-Drift. Okay, så jeg har håndbremsen hernede på A-knappen på min controller. Jeg bruger en Xbox 360 controller, der er sat til Windows. Og er der løb her, eller hvad sker der? Og jeg tror, jeg skal vælge min første bil nu. Er det rigtigt? Nu skal jeg vælge min første bil. Okay. Okay, boss. To really start bringing in the fans and scouting drivers, we need to get you racing. Ja, okay, så nu skal vi vælge vores første racerbil. Så vi har en BMW M4 Coupé, som er en fed bil, men den ser lidt kedelig ud. Så har vi en Nissan Silva Spec R. Den ser federe ud. Den ser lidt kedelig ud, synes jeg. BMW, de har ikke rigtig gjort noget ved deres design i lang tid. Jeg kunne bedre lide dem tilbage i 90'erne. Så har vi en Ford Shelby, som... Ja, det ved jeg ikke. Og så har vi en Ute. Det er en speciel type pickup truck, som australierne godt kan lide. Skal vi tage sådan? Jeg tror, jeg tager den her op. Den er godt nok grå og kedelig, men jeg tror, det er den, jeg vælger. Jeg synes, den ser mest spændende ud. Okay. Giver det en... I min... vi skal nok lige ændre nummerpladen. Det mener jeg, jeg kan gøre nu. Get in the car. Oh yeah. Men det der, vi kan ikke have, der står Horizon her. Det kan vi ikke. Så vi bliver nødt til at vælge... det er den forkerte vej. Vi bliver nødt til at vælge ændre det her, gør vi ikke? Og så op til E. Og så D. Og så op til K. Ja, sådan. Select. Nu står der slice.dk på min bil. Det er smukt. For en tår i øjet. Run, run, run. Og min controller brummer i hænderne på mig. Det ved jeg ikke, om I kunne høre. Der er sådan noget feedback, heller jeg Okay, nu får vi så låst op for nogle nye løb, vi kan vælge at køre. Vi skal have flere fans for at låse op for flere ting i festivalen. Så vi skal ud og køre race og lave stunts på en af de her tre steder, den giver os nu. Yes. Så jeg kan sådan set bare begynde at køre sådan willy-nilly rundt. Det kan være, at vi bare prøver at køre derover. Set route, det har jeg gjort. Skal jeg vælge en af dem her? Det skal jeg gøre. Nå, okay. Det er, fordi vi er stadigvæk i gang med tutorial-delen af spillet. Og jeg sidder derinde. Så skal vi vælge nogle af de her radio-kanaler her, som jeg skal abonnere til.
Jeg er sådan set ligeglad, hvad der er for nogen, så jeg kommer ikke til at høre nogen af dem. Hvis der er musik i spillet, så bliver jeg nødt til at skære det ud. Eller man kan svært ikke skrue ned for musikken. Man kan skrue ned på 1 ud af 10, men man kan ikke slukke for det helt. Hvilket er rigtig irriterende, synes jeg. Så, okay. Så kan vi change radio station. Vi skal så radio off, sådan. Og så skal vi køre over til det her sted. Kan jeg se på kortet? Kan jeg ikke trykke direkte ind på mappet? Jo, se, vi er der, og vi er på vej derop. Okay, undiscovered route. Godt, lad os lige prøve at køre det op, og så tror jeg, vi stopper videoen der. Den er også fed, den skal lige have håndbremsvinding. Og så J-turn. Ja, sådan, se nu der. E-drift 100. Det er så fed. Destination 150 meter. Hvad sker der herhenne? Ocean View Trail. Just drive up to the marker to start. Byron Ocean Trail View. Okay. Men det må vi gøre næste gang. Jeg ved ikke, om det lige bliver det her løb. Eller hvilket løb det bliver. Men jeg vil i hvert fald stoppe for nu. Kan jeg ikke sætte op og vente? Det kan jeg ikke. Nå, vi stopper her. Tusind tak, fordi I kiggede med. Lad mig vide, om I vil se mere. Jeg synes, det er rigtig fedt, og jeg glæder mig til at høre, hvad I synes. Pas rigtig godt på jer selv, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej!